læser igen med skolelærer, når du bliver stor. Og lærer børn, og læser og skriver. Ikke her på søen, der er så mange malaria-myggen til Madlands landsby. Er de gode? Skal I høre, hvad jeg har oplevet? På at høre Tamaras mor fortælle, hvad den nye brønd har betydet for hende. Der er ordentlig gang i opvasken. Tobene ndi kutoko zizi mene mundari jiria kuno kwatu. Kudari kwoswa madzi zedi kwomevanova, ndenu fuluwa anji meneo. Inayesela unena nena, madela wandia wazi tsogoleli wose. Umayesela unena kwa mazose tega. Tamaras mor, hun fortæller, at landsbyen altid har ønsket sig en brønd med rent vand. De har prøvet at skaffe pengene til en brønd, men det har aldrig lykkedes for dem. Ja, Tamaras mor fortæller også, at hun kan slet ikke forstå, hvordan skolebørn i Danmark har skaffet penge til en brønd. Ja, her i hendes landsby. Jeg tror ikke helt, hun forstår, hvor rige vi er i Danmark. Hun siger, at jeg skal huske at sige tak til alle i Danmark og fortælle, hvordan brønden har forandret hendes og alle de andre kvinders liv her. Det bliver nok lidt svært. Altså at sige tak til alle i Danmark. Så har hun også krang i grøntsagerne. Der bruger hun også vand. Toba, mujer ma su zikila i fegale mujo maga mua madzava jitapu. Koma zina alizo vura. Panovari madwala duala. Ndeva nova, Tamara alukala usangalala. Chifoja madzi... Tamaras mor fortæller, at hun sparer mindst 4 timer hver dag på ikke at skulle hente vand i vandhullet. Altså det vandhul, I så i min sidste film med Tamara. Prøv lige at tænke over, hvor meget 4 timer er. Det svarer til en halv skoledag. Eller 4 Disney-shows. Hvad ville du bruge tiden på, hvis du fik 4 timer ekstra hver dag? Tamaras mor, hun bruger dem til at hjælpe til på familiens mark, så de kan dyrke og høste mere majs og flere grøntsager. Den pakker du nænder, som jeg synes. Kana varu matande tu magila nchira zabu inazava kumu vatu vano chifuwa yoma humula mjigo daribu elelava kumu garivanova. De ekstra afgrøder kan de så sælge på markedet og tjene penge. Ja, til skolepenge, tøj, kød og andet, de slet ikke havde råd til før. Hun har også bedre tid til at passe familiens mindste børn, så det behøver Tamara ikke at bruge så meget tid på længere. Og fordi Tamara heller ikke skal hente vand i vandhullet mere, så har hun nu tid til at gå i skole. Og familien har råd til at betale hendes skolepenge. Wow! Hej, jeg var på vandet, for man ikke kunne se ud i. Og når vandet lige nændt her, jeg er nede der. Og så har Tamaras mor også fået tid til at lære at læse og regne. Det fik hun nemlig aldrig lært, da hun var barn. Fordi hun havde jo ikke tid til at gå i skole. Hun synes, det er ret pinligt, at hun ikke kan regne ud, hvor meget en kunde skal betale for hendes grøntsager på markedet. Ja, eller hjælpe hendes børn med at læse. Så en aften om ugen går hun på læsekursus. Mm.
Munga menedu jidilamu. Piga nditu. Mwina ura zengeleza. Aya ama to piga. Ifoma zaga makala ya bafu. Og Tamales mor. Jeg er slet ikke træt mere. Fordi den nye brønd kun lige ligger ved siden af familiens hus. Pyha. Al den gåning frem og tilbage. Frem og tilbage. Til det gamle vandhul. Ej, jeg kan tydeligt huske, hvor træt jeg blev sidste gang, jeg var her. Ja, selvom jeg sad på Tamalas mors skulder. Godt, det ikke er sådan mere. Nej, hvor er der langt. Og det støver. Hvor er jeg tørst i vognen, den vandhane er henne. Jeg kan slet ikke se den. Og hvad så? Når vi endelig finder den vandhane, så skal vi også hjem igen. Åh, nej. Godt nok. Svært at få noget vand her. Er det ikke bare fantastisk, hvor meget en brønd kan betyde for Tamala og hendes familie? Altså, udover at give masser af rent vand, hva'? Tænk, hvis alle mennesker i Malawi og hele verden havde rent vand lige der, hvor de bor. Hvad kunne der så ikke ske af alt muligt godt? Prøv lige at tænke over det. Her var jeg her varmt. Tamalas mor, kunne jeg få et glas vand? Ej, hvor er du sød. Og lidt mere. Ej, hvor var det godt. Tak. Lær selve andre børn, så de kan få med at gå i skole. Vand er næring til det tørstige frø. Vand er forudsætningen for livet. Uden vand må alt det levende dø. Nyd det, drik det, tag det, ej forgive. Lær selv andre børn.